Digital kommunikation, vejen til stærkere kundeforhold, øget bevidsthed og bæredygtig vækst i en digital tidsalder. Ved at forstå og mestre de digitale kanalers potentiale, kan du navigere med sikkerhed i det komplekse digitale landskab, skabe meningsfulde relationer og skille dig ud fra mængden. En digital kommunikationsstrategi skitserer, hvordan du effektivt kan kommunikere og engagere dig med din online målgruppe. Ved at udnytte digitale kanaler og værktøjer opnår du at nå ud til potentielle kunder, skabe dybdegående engagement og konvertere dem til loyale kunder. For små og mellemstore virksomheder kan en effektiv digital kommunikationsstrategi være forskellen mellem at blive overset eller skabe varige forbindelser med sine kunder. Derfor er det afgørende at have en stærk digital tilstedeværelse. Der findes et utal af digitale kanaler fra sociale medieplatforme som Facebook og YouTube til e-mail marketing, blogs, podcasts og online annoncering. Succesen med din digitale kommunikationsstrategi afhænger af, at du vælger de mest relevante kanaler og anvender dem effektivt. Husk altid på, at det er afgørende at være til stede der, hvor dine kunder er, ellers risikerer du at spilde både tid og ressourcer. At navigere i den digitale kommunikationsjungle kan være komplekst, men du behøver ikke gøre det alene. Vores ekspertteam står klar til at guide dig gennem processen, fra den indledende planlægning over implementering til efterfølgende evaluering og opfølgning. Kontakt os i dag på kontakt@digitalmentors.dk og lad os hjælpe dig med at udforme en digital kommunikationsstrategi, der vil føre din virksomhed til nye højder. Tak fordi du kiggede med.